Vi hørte øh, statsministeren den anden dag, hun blev stillet et spørgsmål øh, i en debat med Lars Løkke, om hvorvidt Danmark var et multikulturelt ja, nej, samfund. Har, er Danmark et multikulturelt samfund? Nej, det er vi ikke. Er Danmark et multikulturelt samfund? Nej, men vi er far for at blive det, hvis ikke vi tager sammen. Hvordan tror I, det virker på minoriteterne, når de hører statsministeren og statsministerkandidaten sige sådan noget? Det er vel ikke det, man betegner som... God integration. Men hvad er det, du kan gøre som løsgænger, som enemand for at hjælpe på det her, hvis du kommer ind? Det er først og fremmest, at jeg kan nuancere billedet om øh, islam og muslimer i Danmark. Jeg vil påtage mig ansvaret for øh, de udenrigspolitiske forhold. Jeg vil arbejde for, at Palæstina bliver anerkendt, sådan at vi kan anerkende det palæstinensiske folk i og udenfor. Palæstina, det er meget, meget vigtigt for integrationen, at vi anerkender de mennesker, som findes i vores samfund. Og selvfølgelig lever vi der i et multikulturelt samfund, om vi vil det eller ej. Der findes der en multikultur alene blandt danskerne. Jamen, nogle danskere er musikere, og nogle er skateboardere, og nogle er hiphopper, og nogle er balletdansere, og så videre og så videre. Så det der med at fornægte og benægte det multikulturelle samfund. Det svækker bare integrationen. Det gør bare processen endnu mere langsom.